Nu optager den, Sofia. Hej. Jeg sidder oppe i morfars seng. Så op hos mor spiser pizza. Og så giver du Carla noget af din pizza. Vi er lidt syge, så må vi godt spise pizza op i sengen og hygge os. Ved du, hvad for en pizza vi fik? Fik du ikke den samme som mig? Jeg fik en lakrids. Nej, det var lakridsis, vi fik. Det ved jeg. Hvad fik du for en is? En båd. Isbåd? Ja, det sagde far. Hvor lækkert. Og jeg sidder og ser mit yndlingsprogram. Det hedder Location, Location, Location. Det står lige der. Det handler om sådan nogen, der skal købe nye huse i England. Det synes jeg er så hyggeligt at se. Jeg tror, Sofia synes, det er kedeligt, når mor ser det program, ikke Sofia? Mm. Ej, jeg tror, Carla godt vil have et lille stykke af din pizza. Prøv at sige, hun skal give pote først. Det er så sødt. Prøv at sige, give pote. Give pote. Se. Et lille stykke, så bliver hun glad. Nå, du er god ved din hund, skat. Hvad laver Malle? Spiser hun pizza med far nedenunder? Mor, far spurgte også, om jeg ikke kom ned, men jeg sagde, at jeg orkede der, sagde. Nu jeg havde badet jer, så var jeg blevet helt træt. Det var derfor, jeg kom op. Det var sødt, så du vil hygge med mor herop. Mm. Og så hygger Malle med far, mens jeg sidder og ser mit yndlingsprogram. Nå, skat, hvor er du sød. Jeg sidder bare og ser mit yndlingsprogram. Jeg sidder bare og ser mit yndlingsprogram, skat. Kalle, du vil altid være med. Kalle passer på mig, når jeg er syg. Ligesom du skal lige gå om på den anden side, Kalle, så skygger du for vores videokamera. Ikke? Ja, så skygger du for vores video, Kalle. Var det dejligt med et bad, Sofia? Jeg kan godt lide se vugten, der er pimp. Hvorfor kunne du ikke lide at klippe din negle på tæerne, skat? Det gør ondt. Det gør altså ikke ondt, skat. Man skal jo have klippet negle på tæerne. Gå lige om på den anden side, Carla. Du skal lige gå om på den anden side. Der skal ikke. Nu fik jeg alt det her. Pizzaost, kan du godt lide det? Mm. Nu er der sol på dem. Jeg har ikke spist mine skorper. Har du set det, Sofia? Mm. Vil du ikke lige tage Carla om på den anden side, så ikke hun skygger for mit kamera? Carla, du skal lige gå om på den anden side. Sofia, hvis du lige tager hende der om på den anden side. Så. Sådan. Det var bedre. Carla kan godt lide at ligge i seng med mor og se fjernsyn. Jeg kan ikke spise mere pizza. Så skal du heller ikke spise mere. Du skal ikke blive dårlig, vel? Mm. Vil du bare ligge med mor? Hvis du på, Carla ikke tager det. Carla. Men jeg er tørstig. Ja, så må vi hente noget at drikke til dig, skat. Vi må også lige fjerne de der pizzabakker. Ikke Carla kommer og spiser dem. Mm. Kan du sige hej hej? Hej hej.